er Michael Hassinger, Art Pedersen og Louise Mandrup et enkelt 7 eller 4-tal kan forpurre et eksamensbevis og knuse en ung kvindes selvsikkerhed. 12-talspigernes stræben efter det perfekte resultat har alvorlige konsekvenser. Læs også, studerende om mange 12-tal lærer, topkarakterer er vigtige i vores præstationskultur. Ifølge den nationale sundhedsprofil, føler flere end hver tredje unge kvinde mellem 16 og 24 år sig ofte stresset eller nervøs. Unge og stress. Flere end hver tredje unge kvinde mellem 16 og 24 år føler sig ofte stresset eller nervøs, viser tal fra den nationale sundhedsprofil. En undersøgelse fra Center for Ungdomsstudier viser, at 34% af over 2030 adspurgte gymnasieelever ofte føler stress. Derfor bliver der nu taget flere midler i brug for at skrue ned for unges ekstreme præstationspres. Landsformand for skole og forældre Mette Wed Hansen har delt sit gamle eksamensbevis fra 1986 på Facebook. Det afslører et gennemsnit på 8.5. Foto, Mette Wed Hansen, vis det dårlige eksamensbevis i en ny kampagne, der går under hashtagget #nummertegn vis dit eksamensbevis, opfordres forældre til at vise deres eksamensbevis frem på Facebook. Læs også, gymnasieelever kan ikke længere købe et 12-tal. Formanden for foreningen Skole og Forældre Mette Wed Hansen står bag initiativet. Hun vil gerne vise de unge, at selvom mors og fars gennemsnit fra gymnasiet ikke nødvendigvis var tocifret, kan man sagtens få en god tilværelse. Så vi får en samtale med vores børn om, hvad karaktererne er et udtryk for, så de kan se, at 12 ikke er den eneste gyldige karakter, men at man altså godt kan få et godt liv uden at have 12 i alt, siger Mette Wed Hansen. I ved går ikke i stå, en af dem, der har delt sit eksamensbevis, er Thor René Agård Kjellår, der er far til 2. Dit liv stopper ikke, fordi man får en dårlig karakter. Han havde selv et gennemsnit på 7,6, da han forlod skolen for mange år siden. Mange er det jo sådan, at det lille tal, man får udleveret, betyder alt. Og jeg vil gerne fortælle de unge mennesker, at det gør det ikke. Det kan godt føles sådan, men sådan er det ikke. Dit liv stopper ikke, fordi man får en dårlig karakter, siger han. Mere end 40% af pigerne i gymnasiet døjer med stress. At den ældre generation forsøger at påvirke de yngre, er en god idé, siger lektor på Danmarks Pædagogiske Universitet Lars G. Hammershøi. De nyeste undersøgelser viser, at mere end 40% af pigerne i gymnasiet døjer med stress. Det er virkelig et stort problem. Forældre og samfundet spiller en afgørende rolle i at vende udviklingen, siger Lars G. Hammershøi. Efterskoler vil afværge 12-talsræset. 12-talspigerne går også på efterskole, og for at gøre op med jagten på det perfekte har flere efterskoler nu også sat det uperfekte på skoleskemaet. Læs også, magtesløse gymnasier kæmper for at hjælpe stressramte elever. Antallet af elever med ondt i trivslen er nemlig eksploderet, lyder det fra Efterskoleforeningen. Jeg var vildt krumrykket, og jeg lignede en, der gik rundt og skammede mig. Mistrivselssymptomerne som angst og stress er eksploderet. Skolerne har nu taget det på sig som en opgave for at håndtere det, siger konsulent Maren Hesner fra Efterskoleforeningen. Fedt at være uperfekt. 17-årige Lara Hattesen, der går i 10. klasse på efterskolen i Agerskov i Sønderjylland, har været en af de piger, der ville være perfekt. Hun var en rigtig 12-talspige, men smilet var væk.
17-årige Lara Hattesen går på Agersgaard Efterskole i Sønderjylland, hvor hun har at lægge en dæmper på hendes stræben efter topkarakterer. Foto, Michael Hassinga Art Pedersen. Copyright DR, jeg var vildt krumrykket, og jeg lignede en, der gik rundt og skammede mig. Nu har jeg fået ret ryg og smil på læben, siger hun. Læs også, Tommy Ahlers. Antallet af 12 tal er meget højt det seneste år, er Lara Hattesen nemlig både deltaget i mindfulness og forløb i personligt udvikling på efterskolen, hvor en lærer blevet uddannet til at coache alle eleverne. Man lærer at fokusere på undervisningen frem for en karakter. Min lærer har sagt, hellere at forstå end at bestå. Det har jeg virkelig lært her, siger Lara Hattesen. Man opdager, at der er mange andre, der kæmper med det samme. Så skal man bare arbejde med det og huske på, at det er okay, at man ikke altid er perfekt. Det er fedt at være uperfekt, siger hun. Fylde sin kalender med 12 talspigerne forstander på efterskolen Lars Christensen siger, at læreren, der underviser i coaching, har rigeligt at lave. Hun er rigtig travlt. Vores coach kan fylde sin kalender med piger, der gerne vil snakke om eksamenspræstationer, at være perfekt osv. De unge finder ud af, at man behøver ikke få 12 i alt. Hvis man viser en indsats og får et 4-tal eller 7-tal, så er det super godt, siger Lars Christensen. Læs også. Til listen, disse universiteter giver flest 12-tal lærer formanden for skole og forældre Mette Wede Hansen mener, at det er vigtigt, at vi anerkender de unges indsats og ikke kun fokuserer på karakteren. Det handler om, at presset skal mindskes på de unge mennesker. Det er fint at have ambitioner, men ikke når ambitionerne bliver til et ulideligt pres, så de knap tør gå ind til eksamen. Fordi de er nervøse for ikke at få deres 12-tal, siger Mette Wede Hansen.